Hej derude. Det her det er en kort lille infovideo om min kanal. Hvad der skal ske lidt på den med videoer og hvad de handler om. Det der kommer til at ske, det er, at jeg sidder og snakker og anmelder nogle spil og film, som jeg kan se på navnet af kanalen. Og så viser jeg nogle billeder med. Jeg vil egentlig gerne have haft sådan, at jeg viste jer nogle spillere, men min computer kan ikke trække det, hvis der er nogen af jer, der har lige bedt svar om, hvad jeg kan gøre for at få mit Bandicam til at virke, så det ikke lagger så meget, så må jeg egentlig det. Men min computer den er også rimelig ringe, så det er også en masse med det at gøre. Men jeg bliver glad, hvis jeg fik et svar. Men det der sker er, I skriver ned i kommentarerne, hvad jeg skal anmelde af film og spil. Det er op til jer. Og hvis jeg ser, at der er mange, eller bare lidt, elementer, der skriver om et spil eller en film, så det jeg anmelder. Film, der burde der være stor mulighed for at anmelde stort set alt, næsten I siger, fordi jeg har Netflix, der kan jeg se alle film i den næsten. Gys eller gro, kærlighed, det gider jeg ikke lige, det må jeg droppe. Gyserfilm, actionfilm, bare så til. Og spil, det ved jeg ikke lige, nogle små simple spil, som, ja. Det må også være PlayStation-spil og sådan noget, PlayStation 3 har jeg, og computeren selvfølgelig. Så den kan så ikke trække alle spil, men i hvert fald, den kan trække noget. Men i hvert fald, husk at skrive til. Skriv Chelsea til. Nede i kommentarerne, hvis der er noget spændende, I gerne vil have, jeg skal anmelde spil. Det er vi glade for, hvis I kommer. Det var det. Vi ses.